Og held til at glemme al verdens fortræd. Hvis vi tror på hinanden og uden jalousi, bare holder de løfter som vi svor, kan vi bygge en verden så stor og så rig på den gamle forhærdede jord. Så fik jeg den på. Så mangler de kun en fødselsdagsgave til onkel Ejner, ikke? Ja, og jeg ved lige nøjagtigt, hvad han skal have. Er det rigtigt, Niels? Ja. Har du en idé? Det har jeg. Hvad kan det være? Og jeg skal lige se, om det kan lade sig gøre. Hov, der kommer Hans. Hej, min dreng. Hej, Hans. Er du ude med varer? Ja, det er lige den sidste leverance. For lige at skaffe de sidste penge sammen til i morgen. Selvfølgelig, det var godt. Det er godt. Jamen, så ses vi derhjemme. Så ses vi hjemme. Det gør vi. Farvel. Og der kommer boghandleren. Så kan du måske spørge ham om det med bogen. God aften, boghandler. Vi er på aftentur. Ja. Hvis nogen skulle købe en bog af Kaj Munk, Lige hold op til det. Hej, hvis det var så noget for Rama. For Kane. Ja. Det er ikke godt. Jo, det skal vi bare ikke stå og snakke om. Kom ned i forretningen. Ja, det gør vi. God idé. Jeg kan komme senere. Det gør vi. Ja. Men jeg har noget andet. Ja? Ja. Vi har talt om kongesang. Nej, kongesang. Nej, Niels, den er fin. Må jeg se? Ja. Nej. Hvornår er den udkommet? 1940. Nej, hvor er det flot. Og med billeder af kongefamilien. Vi har klar betalingen i butikken. Det gør vi. Det er i orden. God aften, her på. Ikke et ord om Kaj Munk. Jeg sagde jo, vi ikke skulle sige det højt. Ja, du må ikke tale om det. Men se lige det. Hvad? Konge, Silkeborg. Så skal vi til alle sammen. Hvad skal du? Det er noget, jeg har glemt. Det glæder jeg mig til. Og jeg ved lige, hvad vi skal synge. Jeg har en yndlings sang, skal vi se. Det er den her. Jeg er havren. Kender du den? Ja. Gerne lidt. Men har du fået købt porre? Det kan du tro med det. Det var godt. Fordi jeg har faktisk tænkt mig, at jeg vil forkæle dig med porretærte i aften. Det lyder dejligt. Kom, nu skal vi se. Og jeg tror, at alle børnene spiser med i aften. Også Susanne. Også Susanne, den kære Ja. lille pige. Hun er jo altid med. Jeg tror ikke, hun har det så nemt derhjemme. Nej, det er rigtigt. Hun har det ikke nemt. Men nu tror jeg, at i aften med porretærte og hygge med os alle sammen, så får vi en hyggelig aften. Det er jeg sikker på. Og jeg laver den rigtig god. Rigtig nære fed. Det bliver godt. Ja. Men vi skal jo ikke spise for meget. Du ved, der er en fødselsdag i morgen. Det er rigtig onkel Ejners fødselsdag. Men Niels, var det nu klogt, at der købte den Kaj Munk-bog til Ejner? Jamen, det var jo den bog, han ønskede sig. Og så er det den bog, han skal have. Basta. Men boghandler Troels, han sagde, at vi skulle passe på, fordi bogen står på tyskernes censurliste. Lad os nu ikke tage på vej. Vi er hjemme nu. Og i morgen tager vi over til Ejner, når han har fødselsdag, og han får sin bog. Og alt er godt. Ja. Nej, Niels, jeg er stadig ikke helt tryg ved, at jeg købte den bog. Kom, min kære. Vi skal hjem og have porretærte. Okay. Men, Niels, hvad tror du, de vil? De har bare ikke noget bedre at tage sig til.
Har du passersedlerne? Jeg har passersedler. Jeg synes, de ser så bistre ud. Det er en flok pænkyllinger, der buster sig op. Hvor de høre dig. Vi forstår ikke et ord dansk. Okay, så vi går bare forsigtigt forbi. Vi går bare forbi. Ja. Halt! Stehen bleiben. Genommen. Darf ich Ihre Papiere sehen? God aften. God aften. Niels, du har papiret, ikke? Nach vorne. Ja, alles gut. Det var godt. Så går vi hjem. Haben Sie den Tasche da? Kun einige Ware für det Mittagessen. Darf ich sehen? Warum? Wir haben nichts. Her damit. Schnell, schnell. Nein, Niels. Hier, verhalten Sie sich auch ruhig. Ist das verstanden? Oh nein. Wer ist dieser Schriftsteller? Ach so, Kai Munk. Ein Mitglied der Widerstandsbewegung, der gegen Deutschland arbeitet und deshalb verboten ist. Wissen Sie das nicht? Han var præst, og han gjorde ikke noget ulovligt. Das entscheiden wir. Und all Widerstand auf Schrift, im Sprechen oder physisch gegen die deutsche Wehrmacht ist verboten und wird bestraft. Ah, bitte. halten Ihren Maul. Weiter! Hey! Niels, hvad er det, hun gør? Forsvinder du? Vi har børn hjemme. Vi kan ikke bare tage ham. Niels, vi har børn i sit hjem. Niels! Sie können passieren. Wir müssen Ausweis sehen. Wir müssen Ausweis. Papier? Ja, gut. 3, 2, 1. Tre, to, en. Burde mor og far ikke være her nu? Jo, de burde være her nu. Jeg er sulten. De er sikkert gået på konditori og sidder og mæsker sig i flødekager. Jeg keder mig. Kan vi ikke finde på noget andet at lave? Vi kan spille det spil, jeg har lært af min bedstefar. Det smadrer sjovt. Hvad hedder det? Rommi. Rommi? Er det engelsk? Hvis det er svært, så gider jeg så ikke være med. På dansk hedder det 500. Det skal nok lære jeg. Det starter med, at vi får 7 kort hver. Og når vi så har 3 i samme farve og i rækkefølge, skal vi lægge dem ned. Det forstår jeg ikke. 7 kort? Så er der jo ikke noget at lægge ned af. Nej, men når så bliver din tur, så trækker vi et nyt kort op. For helvede! Sikke nogle svin! Hvad sker der? Nu er de lede hipposvin igen taget nogle helt uskyldige og skudt dem. Hvorfor? Hvis de ikke havde gjort noget? Som hævn fordi maskinfabrikken blev saboteret. Jeg tror, jeg melder mig ind i kampen. Det kan du simpelthen ikke. Ved du ikke, hvor farligt det er? Du er ikke engang 18 endnu. Men hvis ikke vi gør noget, så vil jeg til grin for resten af verdenen. Hvorfor kommer I så sent? Jeg er sulten. Nu skal I høre. Hvornår skal vi spise? Det er fordi... Hvad skal vi have? Rolig. Må Sandsyes med? Det er ikke så godt i dag. Jeg har meget, jeg skal fortælle jer. Farvel, Susanne. Kom igen i morgen. Jeg har lidt længere. Nej, vi har ikke tid i dag. Jeg har noget vigtigt, jeg skal sige. Bare en lille smule. Nej, Susanne. Kom igen i morgen. Farvel, Susanne. Farvel, dig. Farvel, Susanne. Farvel, Susanne. Farvel. Er der sket noget? Hvor er far henne? Træk nu lige vejret, Dagny. Sæt jer ned alle sammen. Så lad mig fortælle. Hvad er der sket? Jo, far og jeg, vi kom gående stille og roligt hen ad gaden. Så bliver vi standset af en tysk patrulje. Og de vil vide, hvad vi har med i tasken. Hvordan vil de så ind? Ja, så fandt de den bog, som onkel Ejner han skulle have i fødselsdagsgave. Det er der vel ikke noget galt i? Jo, for det var en bog af Kai Munk, og han står på listen over forbudte bøger. Hvad skete der så? Jamen, de anholdt far, de tog ham med på stationen. Jeg fik lov at gå, fordi det var far, der havde bogen. Myrder vi ham så? Myrder? Nej, kære Dagny. Han kommer sikkert lige om lidt. Det er jo bare en bog, ikke? Nu må det her altså stoppe. Hvis ikke vi gør noget, så bliver det værre og værre. Prøv at se, hvad det er, de skriver her. Og så er det jo købet taget min far med på stationen. Hvad er det her for et blad? Frit Danmark! Er du klar over, at man kan blive sendt i koncentrationslejre for at have sådan noget illegalt materiale liggende?
Slap af. Det gør mig ikke noget. Jeg er under 18. Men de er da fuldstændig ligeglade med. Hvad har du tænkt dig at gøre? Hvor vil du melde dig over? Ved du overhovedet, hvem du kan stole på? Jeg går med Hans. Mette? Så kan vi hjælpe hinanden. Dig kan ikke bruge til noget. Du er en pige. Dagny, hvad ved du overhovedet om det? Altså, det kommer jo an på, hvilke opgaver. Jeg kender allerede flere piger, der hjælper med at uddele illegale blade. Altså, hvem tror du, Hans har fået frit Danmark fra? Jamen, I er jo naive. I ved jo slet ikke, hvor farligt det er. Og nu hvor tyskerne bliver mere og mere desperate, de tager ikke hensyn til jeres alder. Du kan jo finde den gruppe, jeg snakker om. Det gør du ikke, Hans! Jeg forbyder dig det! Hans! Jeg går med Hans. Mette, det gør du. Mette! Dagny. De spillede på kvinder, og de spillede på mænd. Der lå, når de kom med. Men der var en, de elskede det sammen hver især. Hun elskede ham med banjo, og ham med mandolin. Og ikke mindst harmonikasse sønne fuglevin. Når de kom til et nyt, hvor hun var de havde kendt. De blev der tegnet netop, det var lige en til tider, hvor årens blomster gror. Et engelsk bløde lænder lå i lyseliste jord. En nægter sund i formen, men ellers var det skær. Han havde nemlig arvet, og det trændede lidt af det. Han var alvorligt større, sådan som det skal ske. Der kan elske og kan le. Men da de skrændende følte, at dødens stund var nær, han fik de instrumenter, som de spillede hver især. Så spillede han på banjo og flot på mandolin, og lokkede af harmonikasse sødme fuglevin. Han døde med halder, og visen er så fin. Omkring små musikanter, der blev et musikgeni. Der hinker deroppe. Det lyder hyggeligt. Er du god til det? Ja, meget. Godt. Vinder du? Ja, selvfølgelig. Du vinder for mig, ikke? Skal det? Skal vi ikke? Ja, det er altså godt bare. Hvad er det for en sang, du nævner i? Det er en sang om fortabt kærlighed. Fortabt kærlighed? Kender du til det, Inger? Har du prøvet fortabt kærlighed? Hvad betyder det? Fortabt kærlighed er, når den man elsker, ikke elsker en. Det tror jeg ikke helt, jeg forstår. Men kan du prøve at synge sangen for mig? Selvfølgelig. Hvorfor er lykken så lunefuld, og hvorfor er glæden så ofte er livet så meningsløst hårdt? Hvorfor dog stole på kærlighed, og hvorfor dog stole her, for livet bliver hårdt? Så solen går ned, den du tror holder af dig, måske går han fra dig. Alt det han gav dig sit ord på og svor på er glemt. Hvorfor er lykken så lunefuld, og hvorfor er glæden så hård? Og ham som du elsker, hvorfor går han bort? Goddag, Inger. Og jeg er glad for at se dig. Det var en sørgesang, du sang der. Goddag, det er min lille kusine Ruth, og det er Willy.
Ham skal jeg lige tale med under 4 øjne. Hvorfor kan jeg ikke bare blive her? Hvem er ham, den unge mand? Er han din fortabte kærlighed? Ruth, hør nu efter, hvad jeg siger. Ellers så fortæller jeg din mor og far, at du ikke hører efter. Jeg har hørt det her går nu. Farvel, Willy. Farvel? Jeg har været så bekymret for dig. Hvor... Altså, hvad var i vejen? Det burde være mig, der var sur. Jeg har været oppe i dit hus flere gange. Jeg har spurgt din udlejer, hvor du var henne. Han vidste ikke, hvor vi var rejst hen. For jeg har ikke ret nogen besked til mig. Hvor i verden har du været henne i den sidste måned? Sidst vi var sammen, skulle du til København på forretningsrejse. Jeg gik hver dag og ventede på, at du kom tilbage. Men det gjorde du bare ikke. Hvor i alverden har du været, siden du ikke kom tilbage? Efter en måned var jeg blevet i tvivl, om du nogensinde ville komme tilbage. Så valgte jeg til hjem til mine forældre i Hesselær, hvor jeg var omkring 2 måneder. Men altså, min forretningsrejse, den satte desværre ud, men nu må jo være rejst, da jeg dømme tilbage til Svendborg. Men altså, nu står vi her, og jeg synes egentlig, det er enormt dejligt sådan at se dig igen. Mens jeg var hos mine forældre, fandt jeg ud af, at jeg var gravid. Du lovede at passe på, men det gjorde du ikke. Jeg føler slet ikke, jeg kender dig. Hvem er du egentlig, Willy? Hvad du render og laver hele tiden, og hvad skulle du i København? Altså, har du ikke forstået, at jeg er gravid? Og jeg kender knap nok faren til mit eget barn. Og jeg ved ikke, om du vil være far til vores barn, som jeg egentlig ikke selv har ønsket. Jeg ved ikke, hvad det skal blive af mig. Det er stille, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Selvfølgelig vil jeg gerne være far til vores barn, men jeg kan ikke være det lige nu, og jeg kan ikke gifte mig med dig lige nu. Der foregår nogle ting derude, som jeg er nødt til at være en del af. Der er noget, jeg har lovet at gøre for Danmark. Køre for Danmark? Hvad skal du bruge det til? Nu har jeg brug for en far til mit kommende barn. Jeg har brug for, at du tager dit ansvar og gifter dig med mig, så mit barn ikke bliver uægte barn. Der er heller ikke noget, jeg hellere vil, men det er bare ikke muligt, som tingene ser ud lige nu. Du siger, at du elsker mig, og du kan ikke gifte dig med mig. Men bare ikke lige nu. Hvorfor? Jeg forstår dig ikke, Willy. Hvorfor skal det hele tiden være så lusket og hemmeligt? Hvis du virkelig elsker mig, så må du fortælle mig, hvorfor det hele tiden skal være så hemmeligt. Okay, kom, lad os sætte os ned. Jeg vil så gerne fortælle dig alt. Men det bedste for din egen sted, at du ved så lidt som muligt. Det jeg render rundt og laver derude, det er det, der til at stade dig, hvis du ved for meget. Er du medlem af modstandsbevægelsen? Eller er du tyskervenlig? Jeg er i hvert fald ikke tyskervenlig, så meget bas i dig. Modstandsmand? Der er ikke nogen, der ved, hvornår den forbandede krig, den slutter. Men når den slutter, så lover jeg dig, så vil jeg selvfølgelig gerne være far til vores barn. Og jeg vil gerne gifte mig med dig, fordi jeg elsker dig. Det vil jeg glæde mig til. Jeg bliver nødt til at løbe, for jeg har temmelig travlt. Men du vil ikke fortælle mig, hvor det er, du bor henne. Jeg er tilbage i Svendborg, og jeg har fået arbejde hos min onkel. Han er skomager lige her rundt om hjørnet i Korsgade. Der kan arbejde indtil min graviditet kan se, så tager jeg tilbage til mine forældre. De vil gerne møde dig. Er det muligt? Ja, men lad os snakke om det næste gang. Det vil lige pege mig i retning af, hvor det er så. Kan du se et lille vindue deroppe? Aha. På første sal. Ja. Der. Ikke her, Willy. Jeg kan se os fra vinduerne. Jeg bliver nødt til at løbe. Men jeg glæder mig til at ses igen. Og pas op på ham, den lede for mig. Mit barns far. Modstandsmand. Inger, undskyld. Jeg kunne ikke lade være med at gemme mig og lytte til, hvad jeg sagde. Er det rigtigt, du er gravid? Og at han er faren, Inger? Jeg hørte også, du sagde, at han var modstandsmand. Er det også rigtigt? Rundt lille dig. Du ved godt, at man ikke må udspionere andre. Specielt ikke, når jeg bedt dig om at gå ind. Jeg ved det godt, men jeg siger det ikke til nogen. Amager, Halsø, det lover jeg. Det var godt. Så siger jeg heller ikke til onkel og faster, at du udspionerer mig og Willy. Og du ikke efter, hvad jeg siger.
kaffe, Sofie. Det er så hyggeligt, fru Hansen. Så hyggeligt. Det må vi gøre om igen. Ja, det må vi gøre snart. Ja, vi skal ikke meget for længe. Sofie og fru Hansen. Fru Nielsen, det sagde hun hyggeligt. Ja, det var det også. Ja, vi har været over på Sofie og en kaffe. Nå, siger man det. Ja. Altså, erstatningskaffe. Jo. Ja. Det er jo ikke muligt at få rigtig kaffe i dag. Nej. Det er i hvert fald svært at få fat i. Ja, men hvor ville det dog være dejligt, hvis du kan huske at få en kop god, stærk kaffe. Undskyld, var der nogen, der snakker om kaffe? Fordi jeg skulle bare byde Kan du komme ud af gaden med din skaffe en pose eller to? Og din nøgler og skidt og møg. Kan du komme ud af gaden? Bare fordi man står her og går forretning, skal man signeres. Jamen det bliver det ikke. Der er så nogle fyre hernede i gaden. Det var det, jeg siger. Jamen det er jo nødt til Det vil være dejligt. Hvor jeg har det fra til ikke se på gade. Og hvad gjorde du på? Vi kan få diskrete mit mellemnavn. Strømper. Jeg har nogle fine strømper her, jeg kan kigge på. Og jeg har også rationeringsmærker et eller andet sted. Franskbrød, kaffe, sukker skulle der være et eller andet sted hen. Sukker. Han skulle have en anden type med. Og kaffe. Ja, og kaffe. Kaffe kan jeg skaffe. Ja, ville det være en idé om måske i overmorgen? Overmorgen? Ja. Det lyder som en god idé. Skal vi ikke aftale? Jo, Han har det så kunne du måske give en kop rigtig kaffe. Det er lige det, jeg gør. Det vil være dejligt. Det er en aftale. Tusind tak, unge mand. Mig en fornøjelse, fru. Mig en fornøjelse. Så kaffe og strømper. Ja. Det skal jeg skaffe. Læsmærker. Fortsæt god aften. Så må vi hellere komme i gang med det møde der. Ja. Det har vi troet ud længe nok. Jeg håber, det kan nå at komme. Vi er jo ikke blevet indkaldt med meget kort varsel. Ja, men én ting er i hvert fald sikkert, Troels. Ja. Vi var indskærte over for vores folk. Krigen er i sin slutfase. Ja, det må vi håbe. Og de forbandede tyskere, de er jo desperate jo. Ja. Ja, og det der engang var regler for krigsførelse. Det er suspenderet. Ja. Jeg er helt enig. Men det er vigtigt, at vi tænker på, at vores gruppe består både af gamle, rutinerede folk og unge. Og så er der kommet rigtig mange unge hertil i sidste tid. Og det er så vigtigt, at vi indskærper over for dem, hvad det er for en risiko, de løber. Men Troels, det er da fandme utroligt, at tyskerne ikke har indset, at slaget er tabt. Jamen, så kunne vi da undvære den her sidste overflødige fase. Ja, det kunne man. For slet ikke at tale om alle de menneskeliv, vi kunne spare. Det er fandme ikke til at gøre. Nej. Jeg synes, det er så dybt deprimerende. Så kommer der ikke nogen, som hører det. Mads, hej Mads. Skal jeg komme op og se? Ja. Så mangler vi bare Ida. Ja. Hun kommer altid for sent. Det er sgu lige meget. Ja, men der har jeg tænkt meget over, er hun ikke for ung til at påtage sig de tunge ansvar? Altså, det kan jo give hende nogle problemer, sådan. Altså, du kan være ganske rolig. Ja. Altså, Troels og jeg har haft en meget lang og grundig samtale med Ida, netop omkring de ting, du bringer på banen der. Så, Ja, vi har talt om det. Og om hvad det er, hun kan klare. Ja. Og de opgaver, hun har fået indtil nu, har hun faktisk løst det punkt og prikke. Jo, det er rigtigt. Men hvad her det? Tænker du på, som bliver taget af Gestapo eller et eller andet? Ja, for eksempel, ikke? Men ved du hvad, der er styr på tingene. Ja. Så, vi kommer til at gå i gang nu. Vi har travlt. Ja, men velkommen til dit hasteindkaldte møde i underjordisk sikkerhedspoliti. Jeg er her, tak fordi I kunne komme med så kort et varsel her. Så, kommer der flere nu. Ja,
Ida, du ser helt rystet ud, du. Hvad er der sket? Jeg beklager, men jeg blev stoppet af en tysk patrulje, som jeg måtte forklare mig overfor. Nej, hvor var det? Jeg havde det fremler med tysk. Ja, stop. Ikke så meget tid til småsnak. Det er travlt. Så. Nå, ja, men som I sikkert ved, så er det jo lykkedes for tyskerne og deres danske håndlangere at gennemføre mange af deres aktioner her på det sidste. Overfald, terror, likvideringer, schalburtage. Schalburtage? Hvad er det? Ja, schalburtage. Det er jo det, vi kalder det, når de danske håndlangere, de svin, laver terror og gengældelsesaktioner imod helt uskyldige civile. Og når de, ligesom de her gjorde den anden dag, sprænger vores bygninger i luften. Og det er der, vi må træde karakter og vise, at Svendborg stadig kæmper og aldrig overgiver sig. Ja, vi har lavet nogle planer her, så det kan være, at du vil sætte dem ind i. Ja. Prøv at høre. Det mest presserende nu, her, det er at sørge for, at vores modstandsfolk ikke bliver afsløret og slæbt med til forhør og tortur i Odense. Og vi har en formodning om, hvem det er, der stikkerne, og de skal neutraliseres hurtigst muligt. Det er en risikabel, yderst farlig aktion, som vil kræve både mod og handlekraft. Jo, men hvordan kan I være 100% sikre på, at det er de rigtige, vi får fat i? For skal vi leve op til almindelig retspraksis, så er man uskyldig indtil det modsatte bevis. Ellers så er det mord. Og så er vi fandme ikke bedre end tyskerne. Men altså, hvad betyder, at de skal neutraliseres? Lad os nu lige fange dem først og forhøre dem og få dem til at tilstå deres forbrydelse. Ja, hør nu her. Altså, de mennesker, vi her taler om, dem har vi jo fulgt i lange tider. Vi er helt sikre på, at det er de rigtige, vi har i kikkerten. De er professionelle. Og de har sørget for, at mange danske modstandsfolk over hele landet blev taget af Gestapo. Jeg skal huske på, vi er i krig, og vi må tage nogle chancer. Ja, og det, at de skal neutraliseres, det betyder ganske enkelt, at de skal likvideres. Jamen, vi ved godt, at det er et tungt ansvar, I tager på jer. Men vi lover jer, at når tiden er inde, så spørger vi jer. Og vi spørger jer hver især, om I nu er klar til aktion. Og sådan både konkret, men selvfølgelig også moralsk. Og så er det meget vigtigt, at I nøje overvejer risikoen. Hallo, er der nogen? Er der nogen af jer, der har en aftale? Ja, men ikke med hende. Hun skal sige kodeord, før vi lukker op. Jeg har en aftale. Nå. Hvad vil du? Har du kodeord? Ja, det er rigtigt. Hun skal foretage transport. Det er barn, der gør. God aften. Jeg var helt nervøs for, at I ikke ville lukke mig ind. Jo, selvfølgelig. Velkommen til jer. Tak. Velkommen. Tak. Det er også en lille af lidt urolig. Ja. Det er han. Vi bliver nødt til at sikre os. Det er Marie. Hun skal foretage den våbentransport, vi netop har modtaget ud til vores folk. Hvordan har du forestillet dig, at det skulle gøres? Jamen i barnevognen. Hvad er mere uskyldigt end en fortvivlet mor, der ikke kan få sit barn til at sove? Men hvad gør du, hvis du bliver stoppet? Jeg må spille forvirret og lade som om jeg ikke forstår dem. Jeg skal nok finde på noget. Ja. Jeg er overbevist. Lad os få pakkesagerne. Ja. Er det de rigtige ord? Ja. Ja, det er blevet tjek. Ja, det er ok. Så, ja. Så. Men hvorfor gør du sådan en slags her? Ja, min bror blev dræbt af de svin, så alt hvad jeg kan bidrage med, gør jeg gerne. Jamen så skal vi da held og lykke. Tak.
Du får brug for det. Ja, du er vel klar over konsekvenserne, hvis du bliver taget. Jeg har gennemtænkt konsekvenserne, men hvis vi ikke gør noget, hvad er det så for en verden, vores børn skal vokse op i? Men hvem skal passe dine børn, hvis du bliver taget? Jeg har en mand og nogle forældre, der er indforstået med at tage over, hvis det værste skulle ske. Jeg er glad for at kunne hjælpe i hvert fald. Ja. Vi skal vide med dagsordenen. Tak skal du have, Marie. Ja. Det er en god familie. Ja. Farvel. Ja. Farvel igen. Ja, næste punkt, ja. Ja, det var også dig, der havde noget næste punkt, ja. Ja. Vi har jo observeret, at de tyske soldater og deres gibofolk bruger en del tid på de lokale værtshuse og restauranter. Og det giver os jo en mulighed for at undersøge hvad hedder det? Deres planer. Og deres planer, ja. Men der mangler vi lige nogle unge mennesker, der kan gå i et med væggen. Eller charmere de tyske kvindelige bekendtskaber. Altså, jeg kender et par friske gutter nede i Skattergade. Det vil være lige en opgave for dem. Men kan de få dækket deres omkostninger? De går begge arbejdsløse på grund af deres uforbeholdende støtte til modstandskampen. Okay. Jo. Vi har mulighed for at yde et beskedet beløb. Ja. Du tager kontakt til dem hurtigst muligt og vender sig tilbage. Ja, men så er der så lige endnu et meget vigtigt punkt her. Ja, okay. Vi skal have patruljeret i gaderne i Svendborg. Der skal holdes vagt uden for bestemte lokaliteter, som vi har underretninger om, at tyskerne vil sprænge i luften. Og den kan vi gribe der. Det vil jo kræve, at vi har nogle folk, der kan bevæge sig rundt, uden at blive opdaget, uden at blive afsløret, ubemærket. Har vi nogle kontakter? Ja, jeg kender nogle folk over på værftet, som har haft henvendt sig til mig og sagt, at vi skal bare sige til, hvis vi har nogle opgaver, hvor vi kan bruge dem. Så er det en klar. Ja. Du tager kontakt. Forstår jeg? Ja, det skal jeg nok. Ja, men så kommer vi jo igennem det hele her. Ja, men tak for et godt og konstruktivt møde, og held og lykke. Ja, tak. Det bliver pas på derude og vær diskrete i alt, hvad I foretager jer. Jo, tak. I lige måde. Ja. Sofie, Du er så travlt. ja, jeg har også travlt. Hvorfor har du så Jamen, travlt? min datter skal giftes. Ej, det lyder da Jeg dejligt. skal op til købmanden og se, om jeg kan lave nogle aftaler om noget mad. Det er jo ikke let. Nej, det er det ikke. Nej. Men det er da en dejlig begivenhed. Ja, men det er jo heller ikke dig, der skal stå med alle de ting, der skal gøres. Nej, men derfor er det jo dejligt alligevel. Jo. Hørte jeg noget om et bryllup? Ja, for Hansens datter skal giftes. Ah, men det var da en glædelig begivenhed her i den der triste tid. Ja, det er jo som man tager det. Nå ja. Altså, der er jo så mange ting, der skal gøres og forberedes. Det er klart. Hvad gør I med brudekjolen? Jamen, vi vil se, om vi kan starte noget faldskærmsstop. Ja, vel, ja. Det var Marie. Ja, kommer God aften. God aften, Vi Marie. ses. Ja, se ham. Så sover han langt om længe. Nej, hvor er han sød. Ja, med så meget hår på hovedet. Ja, han er sød, når han... Ja. Og hvordan med begravelsen af din bror? Ja, det var trist. En frugtbegravelse, men meget trist. Ja. Men det er det nye, og det følelser. Ja, det er sørme og sørgeligt. Det er så forfærdeligt. Ja, det er de tyskere. Ja. For fedt Danmark. Ja. Det er barske tider, Marie. Hvad siger Det du, er barske Cornelis? tider. Ja, det er barske det er det. tider. Det er frygteligt. Ja. Det er godt nok slemt. Det er det. Ja, og de er blevet meget pågående. Ja, det synes jeg. Det er værre og værre. Ja. Det er overalt. Ja. Jeg har ikke set Ja, nogen nu på det kommer sidste. der en tysker. Nej, her nede i gaden. Jeg for søren. Hvad skal han her? Han tjekker papirer her i Han tjekker papirer. Værsgo, Marie. Ja, gå forsigtigt, Marie. I måde. Ej, nu kommer ham den fulderig igen. Kunne du ikke bede ham om at gå bagvejen? Jo, det har jeg jo gjort, men han bliver ved med at sige, at han falder over kunstballen. Altså, jeg har ikke, det er ikke ret godt. Bliver han også stoppet, Sofie? Bliver han også stoppet? Om han blev stoppet? Nej, nu har han stoppet Marie. Hvad så, Karl? Kan du se, hvad han laver? Blev du stoppet? Det er noget med noget, så skylder gå ind. Det ender galt, det her. Vi kan ikke have dig til at rende rundt herude til gaden og stræder, når du er så fuld.
Ej, sikke noget. Hvad sker der? Jamen, han kan ikke lade sådan en mor være med en syge barn. Og nu er han lige faldet i søvn. Ja. Og i vores stille og rolige gade. Ja. Kan I se, om han er inde? Kan I se om? Nej, ikke endnu. Som om hun står og leder efter noget. Tror I skal hjælpe hende? Ja, jeg er ikke meget for godt til ham. Nej, ved du hvad, så nu vil jeg hjælpe. Jeg skal ikke møde ham. Nej, jeg har heller ikke lyst til Nej. Farvel, fru Nielsen. Skynder mig ind. Jeg kommer ikke til at Så håber vi snart bliver fri igen. Ja. For et frit Danmark. For et frit Danmark. Mens vi venter, skal vi så ikke synge den nye sang om alle nazisvine? Jo. Kan du spille om? Ja, det er det godt. Så skal vi lige have små stemme. Ja, det skal vi lige. Det siger man aldrig nej til. Nej. Det er godt. Men så... Ja, for et frit Danmark. Så tager vi. Først så tager vi Göring ved hans vingeben, og så tager vi Goebbels og slår ham med en sten. Så hænger vi Hitler i en strop ved siden af von Ribbentrop. Så er vi en til grin, de 4 nazisvin. Også her i Danmark skal der renses ud. Første fører Clausen, der bliver der set ud. Så napper vi Haskavelius. Han skal have høvl, det lille nus. Det er da soleklart, at han var lidt for smart. Hvor er det skønt. Så dejligt. Ja, det er en god sang. Bestemt. Må jeg ikke have lov at præsentere hr. Bødker, som er en del af USP. Han er kommet her til Svendborg for at varetage nogle opgaver, nu her, hvor krigen forhåbentlig går ind i sin sidste fase. Ja, tyskerne bliver mere og mere desperat. Nej, så må vi have noget at berolige os på. Nej, jo tak. Men som Henrik siger, vi er forhåbentlig ved at nå den sidste afgørende fase, så vi får en afslutning på de her, vel efterhånden 5 forbandede år. Men der er stadigvæk noget, der skal gøres, så der er brug for alle gode kræfter. Både mænd og kvinder. Ja, jamen, apropos mænd og kvinder, så vil jeg lige præsentere dem, der sidder rundt om bordet. Det er Sofie Spilman, Martins bedstfar. Det er min kone Bess. Undskyld, Dagmar. Det er min datter Bess. Sådan. Ja, sådan er det jo. Martin, som jeg nævnte før, modstandsmanden her i Svendborg, gør et fantastisk stykke arbejde på vores bevægelse. Han kæmper simpelthen hele tiden. Det er godt med sådan nogle unge mænd. Bestemt. Og den ældre herre, som skænker så villigt, det er min far. Ja, tak. Ja, skal vi? Ja. Jo. Ja, for et frit Danmark. For et frit Danmark. Ja. Det må nok godt. Ja. Ja, men situationen er jo den, at nogle af vores folk på aftes havde set Gestapo rende rundt nede ved Sydfynsafdelingen af Socialdemokraterne. Og der er jeg så blevet pålagt at sørge for noget vagt her, sådan så vi kan forhindre en eventuel sabotage. Men hvordan har du tænkt dig at gøre det? De er jo sikkert flere end jer, og sikkert også meget bedre bevæbnet end jer. Det har du sådan set fuldkommen ret i, unge mand. Det er jo netop derfor, jeg kom her, fordi jeg har snakket med Henrik, og han har fortalt, at I har fået kastet nogle våben ned ude ved, var det Skorp eller Knigstrup? Ja, det er ude. Og nu er det altså ikke, fordi jeg håber på ildkamp, det vil jeg sige. Men i sådan en situation der, så er det jo meget godt med nogle våben, hvis vi skulle komme i den situation, der er for det. Hvis I vil bruge en enkelt lokkedue, så er jeg klar. Er du blevet tårlig? Det er du alt for ung til, Bess. Du kan vist lide. Ja, Bess, jeg er utrolig stolt af dit engagement. Men det kræver jo trænede folk. Det
sidste på natarbejde bliver det nødvendigt med en god kop kaffe, så jeg ikke falder i søvn på vagten. Ja, det vil tak, Dagmar. Og jeg er rigtig kaffe. Nej. Helt længe siden. Ja, det er jo Hjælper du mig helt bedst? Jeg bliver lige her, mor. Tak, Dagmar. Det er lige, hvad vi trænger til. Imens Dagmar brygger kaffe, skal vi så lige besigtige det nye våben, der kommer hjem. det vil være en god Det vil jeg da være med til. Og hvad skal du bruge det til? Er det ikke bedre, at du bare hjælper din mor med kaffen? Du hørte jo lige, hvad han sagde. Der er brug for alle gode kræfter. Både mænd og kvinder. Ja, kvinder. Store piger kan da også være rigtig gavnlige. Ligesom voksne kvinder. Ingen tysker vil tro, at en pige som mig kan være med til sabotage. Støtte våben og andre vigtige opgaver. Nu ikke mere skænderi her omkring det her. Martin, du hjælper os med at få våben op i kælderen, så Bøger kan besigtige. Og bedst tage det nu. Du skal nok komme med på. Hvad skal vi finde på? Vi har jo ikke forstand på det våben. Nej, og vi skal ikke gå i vejen. Nej, så lad os lige... Og vi er for gamle til at Ja. Så tænker jeg, hvis det var den sidste afsnit. Lad os se, Nu nyder du ligesom din mor. Og et frit Danmark. Og et frit Danmark. Det ser godt ud. Ja. Det her, det er stemgunnen. Den kan skilles ad i også de mange små dele, som kan transporteres hvorhen man har brug for det. Den kommer ikke altid med den her brøjle, men det kan den lokale smed forlade. Så den er også bare rigtig god til at skyde tyskere med. Ja, den er heldig. Ja. Så har vi også ananasen, og det er altså ikke sådan en, man skal spise. Det er en fragmentationsgranat, der har fået navnet ud på grund af dens udseende. Man hiver bare her og kaster den, og så springer den i tusindvis af små dele, som sætter sig i sårene og gør så det ikke kan hele ordentligt. Ja, få en stage. Men effektivt. Ja. Men det er jo dejligt at se, og nu vil jeg sige, nu er jeg da mere sikker på, at vi får en vagt, der kan bruges til noget i aften. Ja. Men på den anden side, vi får også godt trænge til at få løftet stemningen lidt. Og jeg kan jo se, at I har en spillemand her, så jeg ved ikke, er der nogen, der kan en sang? Hvis du har plejer at så mange. Jo, jeg kan teksten til nogle billeder på Hanna. Skal vi bare synge den? Ja, den tager vi. Dagmar! Gør du vende med kaffe, vi skal synge? Jo. Efter planketid vil være det gråde lille barn. Benene aldrig med en ring, gør man som helt befaren. Tænk, hvor har man stået tit og set et vinduesparadis. Alle de er mit, og livet går på samme vis. Man binder os på mund og hånd, men man kan ikke binde om. Og ingen er fange, når tanken er fri. Vi har en indre fæstning her, som styrkes i sit eget væv. Når bare vi kæmper for det vi kan lide. Den som holder sjælen rank, kan aldrig blive træt. Ingen kan regere det, som vi bestemmer selv. Det lover vi med hånd og mund, i mørket før en morgenstund. At drømmen om frihed bliver aldrig forbi. Nej, hvor er det godt. Det har hun i hvert fald. Det er efter hendes mor. Ja, men var det ikke noget med det? Skal vi ikke Var det ikke telefonen? Jo. Det var sgu da et sjovt tidspunkt, den ringer på. Ja. Der er altså ikke nogen, der ved, at jeg er her. Ja, det er hos Henrik Mathisen. Jeg er hendes kone daglig. Er han det? Det er jeg ked af at høre. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvad siger du? Det lyder da ikke for godt. Det er da ikke rigtigt. Der er nogle problemer.
Ja. Ja. Det vil jeg sige videre til de andre. Farvel. Godt, mor. Hvad skal der? Det var Hansen forud. Det stoppede for taget Nick forud. Nej. Nick boede jo her i Skallergade 11. I en kortere periode, da han gik under jorden. Ligger formentlig ved at blive tortureret af Gestapo lige nu. Og de tror ikke, at han kan stå imod og holde tæt. De mener, det skal holde om tid, inden han taler. Satans også, det måtte ikke ske. Nu har vi kraft ned med travlt, venner. Vi må have alle våben og ammunition op ned fra kælderen og have det bortskaffet herfra. Martin, du går ind til naboen og henter en trillebør, og vi andre får det op ned fra kælderen. Bedst du hjælper os til. Så kan jeg pludselig godt bruge, selvom jeg er en kiver. Ja. Det skal vi ikke, så vi ikke står i vejen. Og hvad med kaffe? Ja, den må vente, damer. Desværre. Selvom det var rigtig kaffe. Ja, det var rigtig bønner. Er vi at få det hele op af kælderen? Ja, vi har det hele. Ja, han græder hele tiden. Ja. Hvad mælk giver du ham? Han får sødmælk. Sødmælk? Ja. Nej, jeg tror, du skal prøve med skummetmælk. Med skummetmælk? Ja. Okay. Det tror jeg, det er på, det er med et af vores børn. Ja. Godt. Nu ved jeg, at I synger meget i jeres familie, så de bøger, du spurgte om den anden dag, dem har vi fået nu endelig. Det er svært at få fra, der er papirmangel, men den her, og den er ok, den må vi godt have. Så du kan betale mig, når I kommer ned i forretningen næste gang. Ja, det siger vi. Tak for det. Så er du galt igen. Gedemælk. Det tager det. Så sover han som en stik. 100%. Jeg fik det som barn. Jeg er sund og rask. Ja. Det er forsøgt værd. Også god aften. God aften. Har været vandret men skønt det gør mig om. Vi skal en tur op til Nikolaj Kirke. Hvad så? Har du nogensinde haft sådan en opgave før? Nej, jeg har kun lavet sabotage. Hvad med dig, Sofus? Nej, det er første gang, jeg er med i en aktion. Men hvordan har det så med at skyde et andet menneske? Vi er i krig. Det er en ny situation, hvor al menneskelighed må undertrykkes. Og hvad så efter krigen? Kan vi så blive normale igen? Altså, jeg var nede på torvet i går, hvor der pludselig kom en deling. Hipposvin. De begyndte at skyde fra højre og venstre. Der var flere, der blev ramt, så jeg skyndte mig væk. Men er du nervøs for at være med, Sofus? For hvis du ikke kan klare mosten, det er altså ikke ufarligt, det her. Jeg er helt sikker på, at jeg godt kan klare det. Ja, for det er vigtigt, at så snart du hører, de kommer, så giver du uden tøven signal. Forstået? Modtaget. Og nu løber du til din post, og så gør du dig klar. Hvordan skal vi kende svinet? Han har en aftale med en tyskertøs inde i Korsgade, og forventer en hed aften. Ja, men tyske svin er der nok af.
Hvordan kan vi vide, at det er ham? Han er allerede godt lagt til. Og så går han sikkert og synger tyske drikkeviser. Skal vi bare knalde ham ned? Hvad hvis han har tyskertøsen med? Skal vi så også skyde hende? Prøv at høre. Ingen betænkelighed eller tøven. Så er det os, der mister livet. Ja, og hvad hvis vi bliver ramt? Hvad gør vi så? Vi må klare os selv. Hjælp hinanden med at komme i skjul og få behandling. Altså, er du klar? Fuldstændig. Godt. Hey, han kommer. Så kommer de. Du gemmer dig i kælderen, og siger du ikke en lyd af det. Og vi er også klar. Over i passagen. Wir trinken Alkohol. Wir haben gerne Wasser, so wir trinken Alkohol. Jawohl, wir trinken Alkohol. Wir haben keine Wasser, so wir trinken Alkohol. Jawohl, wir trinken Alkohol. Wir haben keine Wasser, so wir trinken Alkohol. Nå, er du klar til at rulle en musketur for? Hov, nu skal du ikke love mere, hvad du kan have. Ja. Men ellers så må jeg jo bare tage over. Sig mig. Har du husket sprutten? Jeg har husket sprutten. Ja. Hør, hvor fanden bor du egentlig hen? Jeg skal pisse. Det er lige her om hjørnet. Sig mig, kan du holde dig, eller skal du have blæ på? Og kæft, hvor er du plat. Ja. Men lækker, eller hvad? Hør, hvad med lille forspil her, de hellige hatter? Her er jo ikke en guds sjæl for helvede, så kom du på den der. Du må vente. Du ved, hvad man siger. Så forventningsglæde. Den største. Ja, min forventning, den er kæmpe stor. Se du bare hernede. Hold nu op og kom med. Jeg bor lige om hjørnet. Ja. Hvad fanden gør du dig, din krigsbyder? Hvad fanden tror du er? Giv den på fast! Hvem fanden er du? Skyd ikke! Jeg er med modstandsbevægelsen. Jeg har fået opgaven af USP. Hold kæft med de klunkeri og bevis det. Jeg har fået opgaven af BJ ned fra avisen. Jeg ved ikke af hvem eller hvorfra, men I burde meget gerne have fået at vide, at jeg var her. Og hør, det ser virkelig ikke for godt ud med din makker. Og jeg kender en sygeplejerske, hun bor lige om hjørnet. Og hun kan hjælpe, men vi er nødt til at gøre noget. Og hvor fanden må du tage det selv? For ellers så kommer jeg efter dig. Så får du også en kugle. Hvad sker der, Høv? Hvad gør han? Nej, ikke hvis vi får ham under behandling. Klarer du den? Jeg ved det ikke. Det gør helvedes ondt. Og jeg fryser. Er du sikker på, at det var ham? Helt sikker. Ledelsen gør deres arbejde grundigt. Kom, lad os få ham ind til din veninde. Hvad med pistolen? Den tager jeg. Jeg vil ikke dø. Sikke nogle lortepistoler. De skal sgu da virke. Hold kæft med det der, og koncentrer dig om at overleve. Hvis der kommer en patrulje, så får vi svært ved at forklare det svin der. Jeg kan blive her. Så kan jeg stoppe dem, der kommer og spille forfærdede og bange. Godt, Sofus. Kom. Det er bare lige her under hjørnet. Paul Nielsen! Paul Nielsen! Og undskyld. Det er bare på nok til. Og så er det på musik. Jeg fik den tysker. I would put it down, Mr. Romeo, when the bells come. He said you Sofie! Svendsen, hvor er det dejligt at se dig. De har lukket dig ud igen. Ja, jeg var lige ved at tro, de ville beholde mig. Eller endnu værre, tage mig med til Odense. Men så kom der en tysker, der mente min forseelse ikke var stor nok til at beholde mig. Men de beholdt bogen. Pyt være med det. Anne og børnene har været så bekymrede for, hvad der var sket med dig, og hvornår du vil komme hjem igen. Og vi andre har faktisk også været bekymrede for dig. Så det er rigtig dejligt at se dig. De bliver glade, når du kommer hjem.
Ja. Jeg vil skynde mig hjem til Anne og ungerne. Godnat til Sofie. Godnat, Niels. Og det er godt at se dig. Så vil du... Anne! Anne! Niels, du er hjemme igen! Ja, de lukker mig gå. Men bogen bliver holdt. Pyt med bogen, Niels, bare du er hjemme igen. Børn og jeg har været så bekymret for dig. De sover nu, men jeg vækker dem, så de kan høre din historie og fejre, at du er kommet hjem. Hans! Mette! Dagny! Jeres far er kommet hjem! Jeg var lige ude i byen, og der hørte jeg en sige, at der er tyskere i hele Svendborg. Hvad gør vi, hvis det er vores hus, kan stoppe og vi undersøge? Vi må afvente at høre lidt mere fra ledelsen i Odense, om hvor meget de kender til os i Skattergade. Ja, og hvornår de eventuelt kan være her. Ja, men de er helt sikkert ude efter dig og Martin. I kendte dem ikke, og jeg garanteret allerede eftersøgte. Det er Henrik. Ja. Det lyder sgu ikke godt. Jamen, hvornår? Tror jeg, han har sladret? Ja, det gør vi. Hvad sagde de? Skal vi gå under jorden, eller? Rolig nu. Vi får besked, når Gestapo passerer bygrænsen. Men vi må vække Martin, så han er klar til at flygte. Jeg vækker ham. Men hvad med farfar? Skal jeg også vække ham? Nej, lad ham bare sove. Det tror jeg, han er bedst af. Han fik vist lidt rigeligt snaps i aftes. Og de gør vel ikke sådan en ældre mand noget. Martin, vågn op. Kom nu, vågn op. Gestapo er tæt på. Skal væk nu, indtil faren er drevet over. Gestapo er allerede på vej mod Svendborg. De kan være her, hvornår det skal være. Hvad sker der? Kom nu for fanden. Ich bitte alle, sich ruhig zu verhalten und die Straße den Strafverfolgungsbehörden zu übergeben. Det er Henrik. Hvad? Har meldesystemet svigtet? Er der kamp andre steder i Svendborg? Hvor? Ja, det er modsat. Hvad sagde de, far? Der er kamp overalt i byen, og alle vores folk er i kamp, så vi kan ikke regne med nogen hjælp udefra. I må afsted nu, inden det er for sent. Vi bliver her og prøver at holde tyskerne hen, så godt vi kan. Kommen Sie mit erhobenen Händen nach vorne, sonst greifen wir mit voller Wucht an. Wir wissen, dass Sie Terroristen verstecken. Kommen nach vorne. Hvad ved I? Vi gemmer ingen terrorister her. Vi er blot mig, min mor og min gamle farfar. Wir teilen uns auf. 3 von euch nehmen die rechte Seite und 3 von euch nehmen die linke Seite. Geh jetzt! 1, 2, 3! Skøn! Vi kommer nu. Sieh sich jetzt, oder wir erschießen diese beiden Frauen. Prøv gutter! Giv de røvhuller, hvad der er fortjent! Skattergade overgiver sig aldrig! Hvad foregår der herude i gaden? Zum Angriff übergehen. Angriffen, jetzt! De er fuldstændig vanvittige. Jeg tager mig de 2 til venstre.
Jeg er ramt. Jeg blev skudt i hovedet. Martin, du må hurtigt væk herfra. Jeg må klare mig så godt jeg kan. Det skal de satme få betalt. Vi bliver her og kæmper sammen til sidste mand. Jeg fik ham sgu. Jeg tror ikke, de kan tåle mosten. De forbandede tyskere. Den næste skal have samme medicin. Endnu et næsesyn. Se, han falder sammen og hyler som en stukket gris. De går da fuldstændig i panik. Die Dänen, sie schießen unsere Kameraden, die Dänen schießen so gut. For fanden, de har sgu også fået ham på mig. Lad os komme væk, hvis vi kan. Jeg tror sgu ikke, jeg kommer så langt. Det er fandme for godt at runde ramme på mig. Afsted med dig, Martin. Så prøver jeg at få set det så meget som muligt. Okay, tak. Held og lykke. Ich brauche Verstärkung. Wir sind in der Skadegarde auf großen Widerstand gestoßen. Wir brauchen jetzt Verstärkung in der Skadegarde. Wir ziehen uns zurück und warten auf Verstärkung. Tak fordi I kom, og jeg vil lige fortælle slutningen på denne her historie, som er helt autentisk. Det var, at Dagmar og Bent fandt farfaren, da de kom tilbage. Han blev skudt i sin seng. Martin var slemt såret, men det lykkedes bedst og Dagmar at få dem over blankeværket til naboen. Martin slæbte sig ned til sygehuset, hvor han fik tilkaldt en ambulance til Skandergade for at hente Henrik. På sygehuset opererer de Martin i en elevator mellem 2 etager. Lægerne troede ikke, han ville overleve, men Martin overlevede. Da ambulancen nåede frem til nummer 11, var Henrik væk. Han havde fået slæbt sig ned til havnen, men blev opsamlet af en Gestapo-patrulje, som skød ham og tog liget med mod Odense, men det blev smidt i grøftekanten i Lunde. Sofie nummer 9, som havde åbnet døren, blev skudt i sin døråbning. Derudover blev 2 andre skudt i dette slag, plus en del sårede. Vi ved ikke, hvor mange tyskere, der blev skudt og sårede, men det er ukendt. Dagen efter kom Gestapo tilbage til Skandergade og sprængte huset i nummer 11 i luften. Det er så genopbygget, og der er sat en mindeplade. Vi vil gerne som afslutning på aftenen bede jer synge med på Krigsand og fjender.
skyleste svin. Ja, i livets navn skal uret falde. Sol skinner, brød og ånd ejes af alle. Dette er løftet vores søster til bror. Vi skal blive uden mund, menneskenes jord. Vi vil tage vare på skønheden varmen, som om vi var et barn, var som på armen. Tak for jer. Jeg vil bygge en verden, men helt for mig selv, i det håb, som vi altid har haft. Hver for sig må vi bygge en lille model, der skal vise den store sin kraft. Vi har set, at et løfte er ingen garanti. Lad os nu holde op med at tro. Vi kan bygge en verden så stor og så rig, på de glæder, der gives for to. Gribe efter blanke ting, vil være et lille grådigt barn. Binde andre med en ring, gør man som helt befaren. Tænk, hvor har man stået tit og delt et vinduesparadis. Helle, det er mit, og livet går på samme vis. Man binder os på mund og hånd med vanens 1000 fine bånd. Og det er besværligt at flagre sig fri. Vi leger skjul hos en som ved at skærme os mod ensomhed.
med søde kontrakter vi luller os i. Kunne vi forbyde de 3 ord, jeg lover dig, når vi vidste i kærlighed på mere ærlig vej. De ord vi svor med hånd og mund, de gælder kun den korte stund, til glæden er borte, og alt er forbi. Møde hvad der venter os, og ingen ved hvordan det går. Bærer skæbnen uden trods, hvad der så forestår. Glad vil være en venlighed, men uden tro at det bliver ved. Søge fred i det vi ved, og vi har ingen krav på fred. Man binder os på mund og hånd, men man kan ikke binde ånd. Og ingen er fanget, når tanken er fri. Vi har en indre fæstning her, som styrkes i sit eget væv. Når bare vi kæmper for det vi kan lide. Den som holder sjælen rank, kan aldrig blive træl. Ingen kan regere det, som vi bestemmer selv. Det lover vi med hånd og mund, i mørket før en morgenstund. At drømmen om frihed bliver aldrig forbi.